Vi står her i Charlottenburg, et slot inde i Berlin, og vi har været til præsentation af det nye kamera fra Panasonic GF1. En kopi, kan nogen måske sige, af Olympus Pen. Jeg vil mere sige, at det er en anden slags pen. Det er et andet slags kamera med uskiftelige objektiver uden spejl. Det er et nyt kamera i Micro Four Thirds-serien. Det her nye Panasonic GF1 har modsat Olympus Pen rent faktisk en flash, man kan slå op. Med et lille klik, så slår der en flash op, den er indbygget. Hvad man også kan se her, så er det den optiske søger, det er et tilbehør. Den er simpelthen sat på her, og så kan man, det sjove er, eller det gode er, at man kan vippe søgeren. Så hvis man vil tage et billede langt nedefra, så kan man vippe søgeren og stadigvæk få taget et rigtig godt billede. GF1 kommer i løbet af oktober måned og kommer til at koste en nettesum af omkring 7.500 kroner med det her 20 mm optik. Det er ikke særlig billigt, det er det samme som man giver for et Olympus Pen med 2 objektiver. Til gengæld så får man så 2 processorer i det her kamera, og det betyder, at den er langt bedre til at tage video end Olympus Pen er. Skærmen er også højere opløst, 460.000 pixels, men størrelsen på 3 tommer er den samme. Vi har været ude og fotografere med kamera i dag, og billederne ser rigtig, rigtig gode ud. Tilbage er nu bare at se, hvordan de ser ud, når vi får dem ind på computeren. Men Panasonic GF1 er et rigtig, rigtig godt bud på et kompakt kamera med udskiftelige objektiver, og som sagt er det på gaden i løbet af oktober.